Jeg bliver altid bange, når jeg spørger unge. Sådan, du ved, ja, bare når man spørger piger efterhånden, hvad de hedder. Men jeg kan ikke de der nye navne. Jeg ved, hvad hedder du? Flora Ophelia, Smirna. Godnat, morgen, solsikker hat. Jeg kan slet ikke. Det er så forfærdeligt. Jeg gad ikke så godt se sådan et Vesterbro hipsterpar prøve at få deres baby døbt i en kirke i Jylland. Og se en præst stå, jeg døber dig, pi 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 pa, pyrus pap.